Hej og hjertelig velkommen til en lille tutorial omkring nogle forskellige programmer, jeg bruger i forhold til at opsætte mine videoer. Jeg har fået et forespørgsel omkring, hvordan sætter jeg video op, hvordan sætter de billeder ind, jeg bruger, hvordan sætter de video ind, jeg bruger. Og jeg laver lige sådan en lille tutorial, hvor jeg vil gennemgå lidt open shot video. Jeg vil gennemgå YouTube lydbiblioteket. Jeg vil gennemgå en hjemmeside, der hedder Canva, som jeg bruger til thumbnails. Så ja, det er noget af det, jeg lige sådan vil gennemgå. Hvis vi starter med, lad os starte med musikken. Det er inde på noget, der hedder YouTube Library. Her kan vi hente alt muligt gratis musik til ens projekt. Og vi kan tage den her video, som jeg skal til i gang med nu. Jeg skal have en intro video. Og herover der kan man se alt muligt musik, man kan hente, alle mulige genre, hvem der har lavet det osv. Jeg tænker, jeg skal have noget glad musik. Der er en her, der hedder Nimbus, jeg kan prøve at høre den. Kan vi høre den? Jeg kan ikke høre den nu. Jeg kan ikke høre den. Det er sådan lidt... Det er sådan lidt elektronisk musik. Det kunne faktisk godt være meget sjovt at bruge. Safety net. Klassisk musik, man kunne bruge sådan lidt til det. Country folk music. Ved hvad, den tager vi. Den gemmer vi. Og det vil sige, så kan vi bruge den, som vi vil. Sådan der. Det kan også være, at jeg har fundet en sang, jeg tænker, den vil jeg egentlig rigtig gerne bruge til min. Så har de det her musikpolitikker. Det vil sige, nu kan vi sige, den jeg bruger til introen til min Viborg save. Den hedder Lonesome og Boat. Hvad jeg tror den hedder. Jeg tror ikke det er den hedder. Det var ikke det den hed. Nå, jeg skal lige se, jeg kan ikke huske hvad den hedder. The Lonesome Boatman. Det tager lidt tid der. Der. Nå, jeg kan sgu ikke det. Kan jeg så bare ikke finde The Lonesome Boat Man. Nå, det er egentlig også lige meget, man kan finde en leg, fordi herinde kan vi læse de politikker, der er i forhold til de musik, I gerne vil bruge. Det kunne for eksempel være, nu tager jeg bare den her boat. Ja, det kører rigtig godt der. Prøv lige igen. Så har jeg bare sagt, at det er crazy. Godt. Hvis man vil bruge Crazy Frog for eksempel. Axel F. Det er jo godt, hvad man vil bruge det. Så står der herinde, der står nogle rettigheder i forhold til at bruge den. Afspænd Windows spillet overalt i verden. Der vises mulige annoncer. Laver en cover version osv. osv. Og der er nogen, for eksempel også Weird Champions, den kan jo også bruge. Du kan ikke vise den i to lande, det kan det USA åbenbart. Der er nogle andre rettigheder. Men en god ting vil være, hvis man bruger en video eller en musik, som ikke er din egen, eller som ikke er en gratis fil fra lydbiblioteket, jamen så kan du... Så er der en god chance for, at du kan blive opkrævet nogle rettigheder for det. Det værste, der kan ske, det er, at lukke din konto. Det sker sjældent. Men det kan godt være, at de skriver til dig, at du får en strike, altså at du får en advarsel. Og det får jeg næsten ved alle mine videoer, så det betyder ikke det store endnu. Det kan være, at det ændrer sig i fremtiden, det ved jeg ikke. Men i hvert fald, så få skrevet i din videotekst, hvad sangen hedder, og du krediterer dem for musikken, så er du ikke helt ved siden af. Men hvis du bruger lydbiblioteket herinde, så kan du bruge det gratis, medmindre der står noget andet. Der kan være nogle gange her, der står for eksempel, du er velkommen til at bruge den sang i hvilken som helst en video. Det kan være i nogle af dem, der står der,
at kunstneren skal krediteres i den video med et bestemt link. Og så skal du selvfølgelig gøre det. Så vi henter noget lyd til vores video. Nu skal vi have noget, et billede. Og jeg bruger det, der hedder canva.com. Og som I kan se, jeg har brugt det til rigtig meget forskelligt. Jeg synes, det er en genial side at bruge. Vi opretter design. Her kan man oprette alle mulige. Jeg kan bruge det til noget markedsførings, annoncer og så videre. Man kan selv lave sådan tilpassede dimensioner. Jeg plejer at søge op i skabeloner, så søger jeg YouTube. Der er både til kanalgrafik, og så er der miniatyr. Jeg bruger det her YouTube miniatyr. Det er det billede, man bruger som thumbnail, og man kan bruge det i sin video. Godt. Og der har det jo en masse forskellige muligheder, man kan bruge her. Og så handler det om, og det kan man sidde i timer og lave det her. Der er nogle her, der er gratis, nogle af dem koster penge. I kan se hernede, så står gratis for eksempel. Nu kunne jeg godt tænke mig at lave en, hvor jeg sætter nogle billeder ind, for eksempel et YouTube logo og et logo for det program, jeg bruger i forhold til video. Så kunne man sige, okay, hvad kan vi vælge? Der er 1000 valgmuligheder. Den der for eksempel, den ser meget sjov ud. Og den har noget tekst. Vi kan for eksempel skrive... Guide til OpenShot Video og YouTube Musik. Og det kunne nok lige være en del, at de ændrer den her, for det kan vi jo ikke læse rigtigt. Almindelige mennesker. Så kan man gå ind og vælge noget. Det kunne for eksempel være den der. Det er jo fint nok. Jeg synes faktisk, den passer meget godt. Så kan man jo bruge en masse af deres fotos. De har en masse fotos, man kan bruge gratis, hvis man har lyst til det. Det plejer jeg ikke at bruge deres billeder hen. Man har nogle elementer, man kan sætte ind. Man kan sætte nogle grafer ind. Man kan sætte andre mulige forskellige logoer med fly osv. Det fleste af dem koster penge. Så er der noget med tekst. Det er, hvor du sætter noget tekststykke ind. Vi har en allerede. Man kan også finde nogle af de andre, de har sat op her. Så er baggrunde. Det er nogle af deres baggrunde, man kan bruge. For eksempel bruge den der, sæt ind. Trækker man bare over. Kan man lige gøre sådan lige. Ja, det kan jeg så ikke lige finde ud af her. Nå. Den plejer jeg nu ikke at bruge. Jeg plejer at uploade min egne. Det du gør herinde. Og der uploader jeg alle de billeder, jeg skal bruge til forskellige ting. Dem uploader her. For eksempel, vi kan tage den, jeg bruger som Arkenband. Kan vi se, om vi kan få den. Sådan der. Så har vi den som baggrund. Vi kan se, at der er et filter her foran. Det kan vi også ændre på. Så vi kan faktisk ændre på alt, vi har lyst til. Nu synes jeg for eksempel, at den her kunne være meget fint til vores video. Så kan vi uploade nogle billeder. Jeg har fundet to billeder, jeg gerne vil bruge til min video her. Jeg har den der og den der. Det er logoerne for henholdsvis OpenShot og YouTube. Så kan vi trække dem ind. Vi kan bare lige klikke på dem faktisk. Sådan der. Kan vi sætte den sådan der? Kan jeg sætte den der? Nu kører det langsomt, fordi jeg vil optage samtidig med, så... Og så har vi logoet for OpenShot. Kan vi sætte der? Og det smarte ved det program, det fortæller os, om det er lige i forhold til teksten og så videre. Se, nu kommer streg der. Kan se, det er lige i midten. Kan vi sætte den derop til. Sådan der. Skal jeg nok tænke at sætte den her ned i stedet for, det ser lidt dumt ud, det stopper øverst. Og så tænker jeg, at vi rykker teksten lidt op her. Sådan der. Så har vi lavet en lille thumbnail til vores lille video. Så går vi op og trykker download. Og vi downloader den. Forbered design. Ja, det ser fint nok ud. Gennem sammen.
og vi gemmer bare dine overførsler. Så er den gemt. Så nu har vi fundet musikken, vi har fundet et thumbnail. Nu skal vi til at redigere videoen. Og jeg stopper lige videoen her, og så kommer jeg lige tilbage lige lidt. Og grunden til, at jeg lige stoppede videoen, det var fordi, at vi lige skulle have en video at sætte ind i vores lille projekt her. Vi kan nu prøve at sætte de her ting ind, vi har lavet. Jeg har for eksempel den første video. Det er den der, jeg har lavet. Så har vi importeret filer. Så hentede vi et billede. Den er der. Sætter vi ind. Og så har vi musik, vi sætter ind der. Sådan. Jeg plejer, og det er måden, jeg gør på nu. Sæt musikken ned her. Den skal selvfølgelig ikke være så lang som den er her, fordi det er kun intro. Og så kan man så finde ud af, om man kan. Så kan man så finde ud af, om bånden kan passe bedst, hvor langt skal være. Det er ikke for, at det skal være så lang. Sådan der. Så plejer jeg lige sådan begynde, så kan man så begynde at redigere på lyd og hvordan det skal lyde. Jeg plejer i hvert fald intromusikken. Jamen der skal volumen, begyndelsen af klippet, den skal indtoningen langsom. Sådan der. Fordi så starter musikken langsom op. Vi tager den lige igen. Så stiger den lidt. Det var fint. Godt, så kan vi sætte billedet ind. Det sætter vi ind her. Bum. Og der har vi den her betalt udton, begyndelse af klippet. Indtoning langsomt. Lad os tage den. Så prøver vi at teste. Det ser fint ud. Så sætter vi vores video ind. Vi kan sætte ind. Der. Så der kommer en fin overgang. Den kom der. Perfekt. Godt, så har vi allerede det første klar. Så kan vi gå ned til slutningen. Og der plejer jeg også lige at lave en lille slutning på. Kan vi sætte musikken ind igen der. Sætte den der. Og så kan vi gøre den lidt mindre. Sådan der. Og så har vi billedet. Så vi der. Og sådan der. Man kan også, i stedet for der, hvor jeg satte billedet, så sætte den næste videodel ind, man gerne vil bruge. Nu optager jeg selv to videodele, så den del, jeg vil optage lige nu, den kommer ind bagefter. Men nu er det bare et eksempel her, og der kan man gøre det samme igen, når man så udtoner i slutningen klippet. Kan man bestemme, at det skal gå langsomt, og samme med musikken. Der vil jeg nok gerne have, at den starter slutningen klippet, den, eller begyndelsen af klippet, den fader ind langsom. Det er selvfølgelig ved volumen, vi skal gøre det ved. Begyndelsen af klippet langsom, sådan der. Og volumen ved slutningen af klippet. Fedt ud. Langsomt. Jeg lige prøver at se. Stopper lige videoen her, og så kommer jeg lige tilbage lige med. Så. Det passer meget godt. Så er den video faktisk lavet. Det kræver faktisk ikke det helt store. Så går jeg op og skriver, trykker her, så trykker jeg op og eksporterer video. Og her kan man så vælge alle mulige opløsninger osv. Jeg plejer. Det kommer sammen på, hvilken kvalitet de kamera optager i, og hvad din videokvalitet er. Min den optager i HD1080i 25 frames. Så den vælger jeg selvfølgelig. Det mest simple, det er bare at vælge standarden, altså 720p 30 frames. Men det bestemmer du selvfølgelig selv. Jeg plejer at vælge den her. Så vælger man et navn til sin video, hvor den skal ligge hen. Så trykker man eksportere, og så er din video faktisk fuldstændig klar til afspilning. Og upload til YouTube, hvis det er det, du vil. Godt. Det tror jeg, det var det, i forhold til at lige forklare, hvordan det fungerer det her. Jeg håber, det har været behjælpeligt til nogen. Det er det bare en meget, meget simpel måde. Der kan se også nogle meget federe måder at gøre det på. Men jeg kan også lige nævne, at jeg bruger OBS til optagning. Nu ser det sjovt ud, fordi det er sådan, hvor man har lige her mulighed at vælge hernede. Ja. Det kan jo læse. Den er ikke så god til at forklare. Det er noget, jeg har været igennem nogle tutorials på nettet for at få forklaret osv. Men i hvert fald, ja. Tak fordi I så med. Kan det godt. Hej.